hedder Wicked Skulls. Ja. Hvor kom navnet fra? Jamen altså, det var mig og Kenneth og en, der hedder Michael, som er udvekslingsstudent i USA lige nu. Vi sad sådan og snakkede lidt om vi ville hedde noget dansk, men så blev vi enige om, ligesom at skille os ud fra de andre punk-bands i Danmark, og så sad de og diskuterede lidt, hvad der kunne lyde sjovt og fedt eller et eller andet, og så blev vi enige som Kranier, det er vi meget fascineret af, og så smed vi bare Wicked foran af det, og så vores endelige beslutning om det. De fleste synger på engelsk, hvis de gerne vil være internationalt kendt, men I synger på dansk. Hvorfor da? Det er jo, altså, mange bands gør det for at komme ud og blive internationalt kendt. For os, der er altså, musikken, det er jo ikke omkring pengene. Det er fordi, vi godt kan lide at spille musik. Altså dansk, det er vores modersmål. Det der, så du kender det sprog bedst, når vi vandt, det er vandt at snakke og tænke. Så derfor altså, kan du få de fedeste lyrikker. Mange andre punkbands i Danmark måske skriver dem. Men vi prøver alligevel at komme ud med nogle statements og vores meninger om Danmark og kulturen i Danmark. Punk blev erklæret død flere gange i de sidste 30 år. Hvad siger I til det? Punk er ikke død. Det lugter bare sådan. Altså, vi er ikke særlig døde overhovedet. Og så længe folk de kan identificere sig med det, som punken står for, så der skal altid være punk. Altså, den udvikler sig ligesom alt andet gør. Så den dør sgu aldrig. Jeg har en Danny Cool CD derhjemme, som ikke er særlig fed. Som var jeg 8-9-10 år, da jeg hørte den. Eller da jeg hørte Danny Cool. Så har jeg sådan nogle Aqua CD'er. Jeg vil sige, at jeg har en 5 CD liggende et eller andet sted derhjemme. Og det er i hvert fald den mest pinlige CD, jeg har derhjemme. Og ja, den hørte jeg også, da jeg var en 8-9-10 år. Og ja, det. Nu synes jeg sgu ikke, det er det fede. Altså, de andre synes, det mest pinlige, jeg har det inde i Winehouse. Jeg synes det er fedt nok, men jeg ved, at det bliver mobbet med. Så det må da være sådan noget. Så. Hvis I fik muligheden for at spille sammen med et andet band, hvem skulle det så være? Candice. Jeg vil sige, hvis jeg kunne vælge, så vil jeg foretrække mit yndlingsdansk punkband Skarpader fra København. De har utrolig fed musik at fyre af, og dem vil jeg virkelig gerne spille med, hvis de fik muligheden. Ja. Eller bliver det Pia. Hun er også fra dig.
det er ikke svært at se, når man løber ud i en lille bunderøv i Esbjerg. Jo, altså, for eksempel, vi kan ikke tillade os at gå ned i skolegade, uden at blive råbt skældsord og punkersvin og satanist og grimme nar efter os og sådan noget. Og jeg selv, sammen med nogle kammerater, der nu er flyttet til København, fik tæsk 2005, 2 dage før juleaften, fordi de troede, at vi var satanister, hvor vi så prøvede at forklare dem, at vi ikke var satanister, men vi var alternative ateister, som bare gik i det tøj, vi nu synes var tilpas for os. Og jeg ved, at mange af vores kammerater også tit får en på hovedet for at se anderledes ud. Vi kan ikke være inde i byen, uden der bliver råbt noget, hvis det er en fredag eller en lørdag. Overhovedet ikke. Men det er okay. Det er hyggeligt nok. Det er lidt svært gang imellem, men de skal selv ud om det. Så ja. Kan jeg gerne komme, at jeg ikke har været i hvert fald ikke i Esbjerg. Svar 2 har valgt at smide håndklæde i ringen.